Rapperen Slyman har skrevet en bog. Han beskriver jo, hvordan han er fra Hundi Askerød af, og hvordan han stikker en af brødrene ned. Er det den episode? Det er den episode, ja. Så det er faktisk rapperen Slyman, der starter den her konflikt her? Altså, han blev skubbet ud til det, tror jeg. Altså, han var Slyman, kunne vi huske på et tidspunkt. Han var god til at snakke. Han vælte bjerge med hans tog. Det kunne han. Ja, det kunne han. For han var god til at snakke sig frem. Han kunne snakke sig for problemer. Fuldstændig. Han har slået tusindvis mennesker ihjel med den tunge der. Han lå kæften på politibetjenten. Det er ikke det, der starter konflikten, siger du? Jo, det er det, der starter konflikten.